Du står lige nu foran Brugsen i Sjølund, og billedet du kan se er også nutidige. Men sådan har det ikke altid set ud, så lad os spole tiden lidt tilbage. Det I kan se nu er den samme Brugs bare i 2007. Den ser ikke ret anderledes ud, men hvis vi spoler tiden endnu længere tilbage, så sker der noget. Nu kan vi se Brugsen i 1990'erne. Her ser den mere anderledes ud, og det sner os. Bilen, der kommer kørende, viser os tydeligt, at det er en anden tid. Nu er vi i år 1978. Brugsen ser meget normal ud, men alligevel helt anderledes. Nu er tiden spolet tilbage til 1950'erne, hvor I her kan se et luftfoto af Brugsen. Her er vi i 1953, hvor man kan se Brugsens indgang med 3 medarbejdere. Her kan I se Brugsen indenfor stadig i 1950'erne og med 2 medarbejdere. Den bygning, I ser på billedet nu, blev bygget i 1904 og er den oprindelige Brugs. Det er ikke den samme bygning, som I står ved nu. Den oprindelige Brugs blev bygget på Gammel Mosevej 12 og var der indtil år 1937, hvor den Brugs, vi kender i dag, stadig er.